Tænk, jeg har fået et problem. Jeg troede først, det var eksem. Sådan en bitte uskyldig plet, der ikke ville makke ret. Men tiden blev den dog lidt større, så jeg begyndte ganske forsigtigt at smøre med salve, naturligvis. Det hjalp dog ikke mærkværdigvis. Min kone sagde, ja, hvad var det hun sagde? Hun sagde, hold nu op med sådan at klage. Du bekymrer dig unødvendigvis. Lægen fjerner den med is. Nå ja, hun havde jo også haft en plet på næsen, det var kræft. For meget sol på sin bitte tud. Man bør passe på sin hud. Hun gik til doktoren, og doktoren sagde, jeg giver den is nu og her i dag. I morgen er den lidt øm og rød, men kræften den er eddermame død. Så tog jeg min voksende plet hen til lægen for at få den fjernet. Men kan du tænke, hvad de sagde? De sagde, kom igen en anden dag. Han var sygemeldt resten af ugen. Jeg troede sådan en læge var immun mod alskens sygdom og elendighed. Undskyld min uvidenhed. Så stod jeg der med mit talent. Jeg var jo blot en bitte patient. Tænk at melde sig syg. Jeg begyndte øjeblikkeligt at gly. Så opstod der en form for tumult. Jeg agerede ikke særlig hensynsfuldt. Pludselig dukkede vagten op. Han tog et fast tag i min krop og sagde, nu gelejder jeg dem stille ud. Men han stirrede på min hud. Nu skreg jeg som en besat. Han tog blot endnu hårdere fat. Inden længe kom der en betjent. Den lokale, han hed Bent. Sammen tvang de mig ned på knæ. Jeg må have virket som det største fæ. Nu rykkede hele styrken ud. Bents kolleger Jens og Knud, Børge, Karen, Lisa og Per. Så kunne de ligesom ikke være flere. De slæbte mig lige så langt jeg var, hen til betjentens stationcar. Hvad mon min mor ville have tænkt, hvis hun så hvad der med mig var hent. Nå, men hele denne batalje sluttede med en ret alvorlig detalje. Jeg bestilte for en dommer og satte brummen indtil næste sommer. Nu sidder jeg på vand og brød. Søndag morgen får jeg dog havregrød. Dagen synes mig evig lang, så jeg skriver denne bitte sang. Hvis du tænker, hvad med den plet? Skete der noget eller absolut intet? Jo, den har vokset sig kæmpe stor. Større end man umiddelbart tror. Så nu er den umulig at fjerne. Den har sat sig på min hjerne. I mere end i en forstand. At få den fjernet, ingen ved hvordan. Hvad er så moralen i denne vise? Jo, har endelig noget jeg kan bevise. Får du en bitte plet eller to, gå trygt til lægen, men forhold dig i absolut ro.